Efter 17 års diktatur sidder ofrene for tortur tilbage. Kan de tilgive og glemme? Eller vil den nye regering i Chile blot leve videre med dårlig samvittighed? And if we are passive, we let them. Fredag dokumentar om den ubalance, der er opstået i det chilenske samfund. Og så er der sportnyt. Utroligt tæt og meget spændende afgørelse på EM-håndboldkampen mod Ukraine i går aftes. Ikke særlig velspillet, men 21-20 sejr til Danmark og næsten helt sikker semifinaleplads. God aften og velkommen til Sportnyt, primært med EM-håndbold som optakt til aftenens kamp mod Norge. Men først tennis, for det danske tennislandshold møder i weekenden Peru i Davis Cup. Kampen gælder retten til fortsat at være med i tennissportens Superliga blandt verdens 16 bedste nationer. I dag var der lodtrækning til den første kamp. So the name is Frederik Vetterlein. So Frederik Vetterlein will play against Jane Izaga. Bueno, partido que en realidad no lo conozco mucho, pero es un partido largo, o sea que cualquier cosa que me incomode o le incomode a él, cualquiera de los dos tiene chance de acostumbrarse, ¿no? Y acomodarse al partido. We'll have Kenneth Carlson playing José Luis Noriega. Bueno, lo he visto jugar muy pocas veces. Sé que ha sido un jugador rankeado entre los 50 y ha tenido muy buenos resultados. Creo que su ranking ha bajado un poco, pero yo lo respeto mucho como jugador por sus resultados. Y bueno, hay que entrar a la cancha y hacer lo mejor que se pueda. ¿Le temo un poco y también de jugar en Dinamarca? No le temo. No. Temor no tengo. Yo creo que tiene ventaja jugar aquí en su casa con su público, pero Copa Davis yo creo que es diferente, ¿no? Copa Davis no es como cualquier torneo ATP, es, podríamos decir, otro deporte y cualquier cosa puede pasar. Set i international målestok er peruvianerne måske favoritter, men de danske fordele ved hjemmebanen, publikumsopbakning og ikke mindst valg af gulvunderlag giver danskerne troen på sejren. Store tennisnationer som Rumænien i 1985, senere Østrig, Argentina, Spanien og sidst Kroatien for et år siden, har undervurderet Danmark på hjemmebanen med det hurtige underlag, som passer til en offensiv spillestil. Sí, es una cancha muy rápida. Yo jugué 4 años en cancha de cemento, cancha dura en Estados Unidos, en college tennis. Y bueno, llevo un año y medio jugando profesional, pero juego mucho tiempo en cancha rápida, o sea que no soy un jugador que desconoce de las canchas rápidas tampoco. Decir que los daneses no tienen un papel en favor de esta cancha. No sé, yo creo que ellos han escogido la cancha que mejor juegan, creen sus jugadores, y yo creo que es la decisión de ellos. A veces se pueden equivocar, cualquiera se puede equivocar, nadie es perfecto. Den defensivt spillende José Luis Noriega har ikke imponeret under træningen. Jaime Isaga er måske for stor en mundfuld for danskerne. I US Open nåede han til kvartfinalen blandt andet ved at besejre Pete Sampras. Kenneth Carlsen møder søndag kl. 13. Jaime Isaga i en topkamp, måske den afgørende. Den, der spiller offensivt på denne overflade, de vil blive belønnet i længden. Altså, det er meget vigtigt for både Kenneth og Frederik, at de går ind og slår til bolden. Og så hellere at tage nogle ekstra fejl og miste nogle point på det, end at begynde at stå og fedt med det. Fordi det er på det område, at peruvianerne de er stærke. De er gode til at løbe og slå bolden over mange gange. Så jeg synes, det er vigtigt at komme ind og presse dem. Spille hurtigt, komme op til nettet, vinde netpositionen og presse dem til at lave de her gode passingshot, for dem skal de i hvert fald finde frem, hvis de skal passere vores spillere op i nettet. Ken Carlsen er lige nu nummer 113 på ATP-ranglisten, Frederik Vetterlein nummer 235, der spilles i morgen, lørdag og søndag i Valbyhallen. Og så et fodboldtelegram. Landsholdsangriber Flemming Poulsen blev i dag opereret for en meniskskade i højre knæ.
af Borussia Dortmunds læge. Skaden var ikke så slem, som Flemming Poulsen selv havde frygtet, men alligevel venter der en pause på 5 uger. Han er altså ikke med til Belgien-kampen, og det er også tvivlsomt, om han bliver helt klar til den efterfølgende kamp mod Spanien. Og til håndbolden igen. Anja Andersen er stadig en af Danmarks bedste, og på banen slår temperamentet gnister. Vores reporter Henrik Isaksen mødte hende i en stillestund efter dagens lette træning.